Så jeg ringer til min læge, da jeg kører hjem i bilen. Han sætter mig straks på sygehuset. Jamen, 4 dage efter får jeg så beskeden, at det er bare noget rigtig måde. Alle mennesker har prøvet at sige, hvad hvis jeg får kræft, og tænk den i til ende, ikke? At man er ikke klar over, hvordan man reagerer. Og det er faktisk det, jeg har været mest overrasket over i mig selv, at der kom en underlig følelse af frihed, som jeg ikke havde forventet overhovedet, vi var der. Jeg var 100% sikker på, at jeg blev angst, men jeg har ikke været angst på noget tidspunkt, og jeg er sindssygt taknemmelig for det, for det har jo givet mig en frihed til at kunne, hvad skal man sige, takle det på min egen måde. Taknemmeligheden blev jo også en vigtig del i alt det her, fordi det medfører nogle, hvad skal man sige, nogle tilfredshedstanker og nogle tilfredshedsfølelse, at du også er taknemmelig.